Er du klar? Fortæl lige, hvad det går ud på. Jeg vil vente lidt. Han skal bare spise 25 satsninger på et minut, ikke? Og hvis han gør det, så får han 100 kroner af mig. Det er umuligt. Okay? Har han talt? Er der 25? 1, 2, 3, nu. Og de skal være tykke. Det hele. Det kan man ikke. Nej, du kan ikke synge til sidst, tror jeg ikke. Nej, det kan man nemlig ikke. Philip. Spyt i munden. Snot, Philip. Hvis ikke du gør det, skal du gøre 100. Så er halvdelen af tiden gået. Du er så fed. Prøv at se ham her. Det gør ikke noget med krummerne. Nej, bare inden. Mangler noget her. 20 sekunder. Jeg kan ikke nå det. Kom så, fed. De sidste 1 minut nu. Ja, det skal sgu også søge. Kom nu! Kom nu! Stop. Hvad er det, han siger? Det er mere. Der går jeg gulvet. Hvad var det? Har du overvejet, når du gør sådan her på kameraet, når du så skal sidde og se det bagefter? Ja. Det jeg sagde, det var... Jeg havde stadig de første i munden, jeg kunne ikke synge den. Se, det er rigtigt. Har I set den der?